man i stedet vil træne bænkebunden, jamen så er det selvfølgelig modsat, så skal vi have trænet styrken. Bækkenbunden har en konstant tonus, så derfor vil vi gerne træne de muskelfiber, som der sådan fungerer over lang tid. Og det kan vi gøre ved simpelthen at spænde op, gøre som om vi holder på en brud her, holde spændingen så lang tid som vi overhovedet kan, om det så er 6 sekunder eller 8 sekunder, og når vi så ikke kan mere, så slipper vi. Og det gør vi f.eks. 10 gange, 3 gange om dagen. Det rammer den ene type muskelfiber. Så har vi også en anden type muskelfiber, der er noget hurtigere. Så hvis jeg pludselig laver et hop, så skal de muskelfiber gå ind og spænde bækkenbunden op. Så det er type 2 muskelfiber, de hurtige muskelfiber. Og den træner jeg ved at lave så mange hurtige små knib, som jeg kan. Så jeg spænder hurtigt op, så hurtigt som jeg overhovedet kan, laver jeg en masse små opspændinger, indtil jeg ikke kan mere. På den måde så træner man begge funktioner af bækkenbunden. Så kan man gøre det sværere eller nemmere ved at gøre det liggende, siddende eller stående for eksempel. Det var lige i forhold til træning af bækkenbunden her.